Ja, så fortæller du. Ja. Det er tidligere, du lægger efter bogstavet, så har du kortere og faste fra vers. I går, der var han lige 1000 mere før, fordi der var det sådan lidt. Ja, ja. Ud i hjørnet her. Ja, spiller det. Verset. Der, ja. Der, ja. Der, ja. Ja. Og hold det. Nej, bare nok være okay. Ja. Kom, drop det lidt. Drop det lidt. Nej. Du så lige lille nok, ikke? Ja. Ja. Så er du meget rundt i den tøjle, så du bliver frem til med tøjle. Ja, højre bolde. Ja, ja, ja. Direkte i vold, du har retning. Sådan. Ja. Sådan. Ja, og travers. Og så skal stige. Stige, kom. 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 Flottere, flottere. Ja, må ikke gå den anden vej. Hen. Sådan. Ja, godt nok. Og der skal vist lidt mere ikke baghjemme. Ja, det er udmærket. Udmærket. Du har været ringet. Ja. Du skal gøre sådan, at du får lavet saxofonen, så den lander på forslaget med saxofonen. Og vente. Ja, det er saxofonen. Det skal nok, at den lander på forslaget med saxofonen. Du skal lave det på lige det er du går ud på bøjet spor og skal lave saxofonen. Det er selv skønt. Ja. Er vi modige? Du er 5 nummer 3 også.